Mit navn er Kjørn Christensen, og jeg er uddannelsesleder her på Frederiksborg Gymnasium og HF, blandt andet med ansvar for HF-uddannelsen. Her i denne lille film, der vil jeg forklare jer om opbygningen af HF-uddannelsen. Og det vil sige, hvis I vil vide noget om skolens mange sociale aktiviteter, så kan I blandt andet gå ind på hjemmesiden, men det vender jeg tilbage til i slutningen af filmen. Så, det jeg vil fortælle om her, det er noget generelt om HF-uddannelsen. Det er lidt om de fag, om fagpakker og om ansøgningsprocessen. HF-uddannelsen, det er en 2-årig almen gymnasial uddannelse. Og hvis man sammenligner den med STX, så får man ingen standpunktskarakter på HF. Derimod så vil man få nogle skriftlige evalueringer fra sin lærer 2 gange om året. Derudover så er der kun 1 A-niveaufag på HF, og det er dansk, og man har kun engelsk som sprogfag. Der blev lavet en række ændringer ved HF-uddannelsen i år 2017, og en af de ændringer, det er blandt andet, at den 2-årige HF-uddannelse, som vi udbyder her på Frederiksborg Gymnasium og HF, den giver direkte adgang til fortrinsvis professionsbacheloruddannelser og erhvervsøkonomiuddannelser. Det vil sige, at hvis du finder ud af, at du på et senere tidspunkt finder ud af, at du faktisk gerne vil ind og læse historie eller et andet fag inde på universitetet, så er du nødt til at supplere din HF-uddannelse her fra stedet med et ekstra A-fag og et ekstra B-fag. Derudover så skal man på HF-uddannelsen vælge fagpakke i anden HF, ligesom man også skal vælge en studieretning på STX, og der er projekt- og praktikperioder. Som noget ganske særligt, så er uddannelsen semesteropdelt, og det betyder, at man faktisk skal til eksamen efter hvert semester eller cirka hvert halve år. Og derudover, og til sidst, men ikke mindst, så er idræt heller ikke længere et obligatorisk fag. Men på trods af det moderne HF, eller hvad man skal kalde det efter 2017, så er uddannelsen på mange måder også ens med den, vi havde tidligere. Der er selvfølgelig en masse undervisning og lektier og introture og studieture osv. Det, der er særligt ved en af de særlige ting ved HF her på Frederiksborg Gymnasium og HF, det er tutorordningen. Og det vil sige, at alle elever får en personlig tutor, som er en som er en af dine lærere, og den tutor har du 3 samtaler med, 3 i første HF og 3 i anden HF, hvor I blandt andet taler om dit studieforløb her, og som er med til at hjælpe og støtte dig, hvis du har brug for noget særlig støtte til at gennemføre uddannelsen. De obligatoriske fag på HF, det er dansk, det er engelsk, det er matematik, det er NF, det er KS, og så er det SSO. Matematik, det har man kun første år. Dansk og engelsk har man 2 år. NF har man i 1 år. KS har man i 1,5 år faktisk. Og SSO er altså den her store skriftlige opgave. Som sagt tidligere, så er HF-uddannelsen opdelt i semestre. Og her på det her slide, der kan I se, hvilke fag I skal have hvert semester, og I kan også se, hvilket fag I afslutter efter hvert semester. Og de fag, I afslutter hvert semester, det er dem, som er skrevet med blåt. Og hvis vi nu bare tager det første semester, så kan I se, så skal man have undervisning i dansk, man skal have undervisning i engelsk, man skal have undervisning i KS historie, i matematik og i NF-fagene. Og man skal selvfølgelig også have undervisning i kunstnerisk fag eller idræt. Og det fag, man så går til eksamen i efter første semester, det er det kunstneriske fag eller idræt. Og så videre. Og så til slut i 4. semester, der er alle fag selvfølgelig markeret med blåt, fordi man skal til eksamen i alle de fag, man har til slut.
Fordi det, der jo også er anderledes ved HF-uddannelsen set i forhold til STX, det er, at man skal til eksamen i alle de fag, man har. De fagpakker, vi udbyder på Frederiksborg Gymnasium og HF, det er de her fire: samfund og sammenhæng, krop og sundhed, individ og samfund og design og kreativitet. Og ude i højre kolonne, der kan I se, hvilke uddannelser, der kan være relevante, hvis det er, at man for eksempel, hvis man vælger en af fagpakkerne. Det vil sige, hvis man vælger fagpakken krop og sundhed, som har biologi B og psykologi C, så kunne det måske være nærliggende, at man gerne vil være sygeplejerske eller bioanalytiker eller hvad det nu er. Det, der er vigtigt at sige, det er, at man skal ikke fortvivle, hvis det er, at man tror, man er kommet til at vælge forkert fagpakke. Fordi uanset hvilken fagpakke du vælger, så kan du altså blive, så kan du tage alle de uddannelser, der står ude i højre kolonne. Det vil sige, at hvis du nu tænker, mens du går her på Frederiksborg Gymnasium og HF, så tænker du, ej, jeg vil bare rigtig gerne have design og kreativitet. Og så du senere finder ud af, ej, jeg kunne faktisk godt tænke mig at være, blive sygeplejerske. Så betyder det, at du sagtens kan blive sygeplejerske, selvom du har haft fagpakken design og kreativitet. Fordi i første HF, så har alle elever faktisk de samme fag. Fagpakkerne vælger man først midt i første HF sammen med de valgfag, man gerne vil have. Fordi det er først i anden HF, man faktisk rent faktisk har de her fagpakkefag. Selvfølgelig sammen med obligatoriske fag og sammen med et eller to valgfag. Og det vil sige, at de fagpakkeprojekter, som man også har, de ligger altså også i anden HF. Derudover så vil fagene i anden HF forsøge at tone undervisningen og temaerne set i forhold til den fagpakke, man har, eller klassen har. Det kan fx betyde, hvis det er, at man går i en krop- og sundhedsfagpakkeklasse, så vil dansklæreren måske også have et særligt fokus på krop og køn, når det er, at der bliver valgt temaer og tekster. For at blive optaget efter 9. klasse, så kan man grundlæggende set sige, at man skal have 4,0 i snit, både i forhold til standpunktskarakterer og i de lovbundne prøver. Og de lovbundne prøver, det er de prøver, som alle elever fra grundskolen skal til eksamen i. Hvis man ikke opfylder de her optagelseskrav, som I kan se på slidet, så kan man ikke komme i HF efter 9. klasse. Så vil man skulle tage en 10. klasse, hvorefter man så forhåbentlig kan søge ind. Optagelseskravene for 10. klasse, der kan I selv læse om dem her. Der er ret mange. Man skal ikke fortvivle, hvis det er, at man ikke opfylder de her optagelseskrav. Fordi hvis man ikke opfylder optagelseskravene, så kan man blive tilbudt en faglig optagelsesprøve. Og optagelsesprøven efter 10. klasse, det er en 4 timers centralt stillet prøve i dansk, engelsk, matematik og fysik og kemi, som man skal tage her på skolen, og bagefter skal man til en samtale med rektor. Og til sidst vil der blive lavet en helhedsvurdering af prøven og samtalen med rektor, giver jeg besked om, I kan blive optaget på HF, selvom I ikke opfylder alle optagelseskrav. Så, hvis du vil søge ind på Frederiksborg Gymnasium og HF, så skal du huske at søge inden 1. marts på optagelse.dk. Og hvis du vil gå her på vores gymnasium, så skal du huske at vælge os som første prioritet, da vi normalt har så mange ansøgere, at vi ikke kommer til at kigge på dem, der har søgt os som anden prioritet. Når du ansøger om optagelse på optagelse.dk, så skal du også huske at vælge et kunstnerisk fag. Det siger jeg mere om på næste slide. Og så skal du også angive, hvilken fagpakke du tror, du kunne tænke dig. Valget er ikke bindende, så fortvivl ej, hvis du lige pludselig finder ud af, at du har valgt forkert. Men som sagt, du skal angive, hvilket kunstnerisk fag eller du vil have, og vores kunstneriske fag, de er musik, billedkunst og mediefag, og så har vi også idræt, som man kan vælge.
Og så har vi jo også en række valgfag, og det er ikke noget, du skal vælge her i starten af ansøgningsprocessen, men her kan du se, hvilke valgfag du vil kunne hæve fra C til B-niveau i 2. HF, og hvilke nye fag du kan vælge i 2. HF. Som sagt, vi glæder os meget til at se dig, og husk at søge om optagelse inden 1. marts på optagelse.dk. Og hvis du har spørgsmål, så er du meget velkommen til at kontakte mig på mail eller per telefon. Min mail er kc@fgc4.dk, og mit direkte nummer er 48 20 10 45. Og som jeg sagde lige i starten af filmen, hvis du vil vide mere sådan om det sociale liv på FG, så vil jeg råde dig til at gå ind og kigge på vores hjemmeside. Mange tak, fordi du så med.